Julero, 27. november, scene 1. Det jeg skal lave i dag, det er et kalenderlys. Det jeg skal lave i dag, det er en pakkekalender, der ligner et juletræ. Og det du skal bruge til kalenderlyset, det er en saks, noget ståltråd og noget bånd, en sløjfe, nogle grankåler, noget ler og en paptallerken og noget ramme og et kalenderlys. Og det du skal bruge herovre, det er en sprittus og en blyant og 24 muffinforme og grøn gavepapir og en lineal